Og lige så stille læste hjem i vores små viselutter. Vi kan jo godt være enige om, at der er ikke noget som ens egen seng. Jeg kan selvfølgelig godt forstå, at damerne er skuffede, og jeg vil forfærdeligt gerne hjælpe dem, men det kan jeg jo ikke. Og desuden tager jeg mad. Du godeste, den er 3:30. Nå, jamen så stikker jeg af. Pligten kalder. Nå, så det gør den. Ja, du kan tro, det er liv. Kom så, piger. Ja, på dig! Vent et øjeblik. Jeg vender over. Hvad foregår der her? Rejs væk! Og se reglementeret ud! Jeg vil have oberst. Hvor er de? Jeg er her, oberst. Idiot! Løjtnanterne! Det ved jeg ikke! Svøvl! Ude med sproget! Eller det bliver værst for ham selv! Ovenpå, herr oberst. Vis mig hvor! Nej! Herr oberst! Obersten skal ikke gå op, det bliver over mit liv! Væk! Hvis jeg var obersten, så ville jeg passe på, hvad obersten gør. Det er på obersten, så er der ansvar. Hvilke nummer? 8 og 11. Det er obersten. Der var ingen. Det er obersten. Der er vel ikke sket dem noget, kære barn? Nej! Åh, gudskelov. Undskyld, men er det dem, eller er det deres søster? Det er mig. Nå. Hvor er så deres søster? Hun er stukket af. Med dit liv. Jamen, er det der sket hende noget? Ja! Så. Tag nu dette her, og tør øjnene, så skal jeg sørge for, at de bliver bragt hjem. Familierne! Jeg vil over. Vil de tage vognen, der står udenfor, ledsage den unge dame, der befinder sig på værelse nummer 11, til hendes hjem? Jeg vil over. Spjælder, følger med mig. Spjælder!